Det var en meget svær kamp, og det var to gode modstandere, vi var op imod. Jeg oplevede den stressende til tider, hvor Julie var rigtig skarp på nettet, og jeg følte mig meget presset nogle gange, men ja, det er en meget lige kamp, og ja, jeg er glad for, at vi vinder. I skulle bruge tre sæt på at vinde. Hvad var det, der skete i andet sæt, hvor de kom så meget foran i starten af det, Anders? Jamen, både Julie og Mikkel, de savet helt sindssygt godt, og vi før kunne vi lægge rigtig meget pres på deres save og få initiativet derfra, men så var vi lidt for passive, og de savet godt, og så gik det lige pludselig stærkt. Men det var godt, vi kom i gang, så vi havde momentum til tredje sæt. Og så er i morgen, der står I så i finalen ved Yonex DM, hvor I skal møde Mikkel Delbo og Lene Grebak. Hvor meget tager I håb på i sådan en kamp? Jamen, ja, det ved jeg ikke. Altså, vi har taget meget en kamp ad gangen, og det gør vi også i morgen, når vi ser frem til at spille. Nu kender jeg Lena rimelig godt fra ungdomsårene, hvor vi altid har spillet sammen og mødt hinanden og spillet dubbel sammen. Så det bliver rigtig spændende, og jeg glæder mig helt vildt meget til at spille i morgen.